Vi er lige blevet færdige med et produktionsmøde med musikholdet, crewet, og nu er vi kommet ud til dansplaneten, hvor at vi skal starte op på at arbejde med danserne. Så det bliver spændende. Det bliver bedre og bedre, det der video her. Det er ikke altid. Ja, ja. Det er også ikke fint. Hvornår er det røver, der er langt til den nu, der er så Jeg gider bare rigtig godt, I gider rulle derudad. Altså, I skal blive så sikre som overhovedet muligt. Hvis I kan forestille jer at tabe et, altså man kan jo bare rulle, ikke? Og planen er nemlig, at et af billederne vil være, at I kommer rullende sådan her ind imellem hinanden. Ja? Ja, det har jeg sgu ikke prøvet før. Jeg gik til ishockey en gang, men det er sgu ikke helt det samme, altså. Overhovedet ikke. Det er gået godt, synes jeg. Det var første gang, jeg har set 18 dansere på is som Bambi, men det var smukt, og jeg er helt sikker på, at når vi kommer til selve dagen, så bliver det vanvittigt. Altså, fordi de gav jo noget med deres kroppe.